Rasmus, vi kan ikke klippe mit år. En aftale er en aftale. Goddag derude, Brice her. Velkommen til endnu en video her på YouTube-kanalen. Rasmus er med en årlig omgang slikhår i dag. Jeg ved ikke lige, hvad du har lavet ved håret. Jeg havde taget voks i, og så havde jeg sat kasketten oven på hovedet, så det er resultatet. Det, der skal ske i dag, det er, at vi skal udfordre hinanden lidt. Sidst udfordrede vi hinanden, hvor vi havde kæresterne med. Det vil sige, at jeg havde min med, han havde hans med, og der vandt de min hund. Klarede det ikke lige helt så godt. Så jeg tænker, i dag, der skal vi altså lave noget, hvor jeg også har en chance for at vinde. Jeg har en 2-3 stykker lined op, som jeg tænker, det er klart, hvis jeg vinder 2-0, så er der jo ikke nogen grund til at tage den sidste. Men jeg har tre udfordringer klar. Men jeg tænker, skal der ikke være en straf på højkant? Jo, det kan vi da godt. Røvspark, eller hvad er vi ude i? Nah, jeg er lidt mere lammer. I... En lammer? Et slap i hovedet? Nah, jeg er lidt mere til... Det her. Til hår. Vinderen får lov til at klippe den andens hår af. Altså sådan helt? Ikke helt af, men får lov til at klippe det, som han nu føler for. Det vil jeg så ikke mere med på. Ikke bare tage råbspejl? Nej, det har vi lavet så meget. Jamen jeg har jo langt hår, Rasmus. Du har jo ikke så meget at miste, jo. Også... Ja, jeg har brugt så lang tid på at få det langt. Det kan godt være, det skal stusses lidt mere. Tør altså ikke lade dig stusse mit hår. Du må give noget fedt til dine følger, jo. Du må ofre dig lidt for dem. Prøv at tænke, hvis du klipper mit hår helt karsigt. Jeg skal jo til Guldtuben her om en måneds tid. Eller skal vi begge to, men jeg kan jo komme med karsigt klippet hår. Halvdelen af det. Okay, vi kan godt gøre det. Men så bestemmer jeg også udfordringen. Altså det er noget, hvor vi begge to har en chance. Bare roligt. Okay. Men jeg bestemmer udfordringen. Og så kører vi altså kun én. Ja. Ingen tricks til din fordel. Og ingen saksespark til min fordel. En, der står inde på straffesparksblinden. Okay. Og så er der en, der står herude. Ja. Og så lopper han den ud til ham, der står her. Og så har han tre berøringer til at sparke den ind i mål. Det vil sige, du må gerne sparke første gang. Du har bare tre berøringer max til at score. Okay. Man har fem forsøg hver. Okay. Ej, jeg ved ikke, om det er god det der. Okay, lad os gøre det. Vi gør det. Ej! Vinder bestemmer. Ja, sten, saks, papir. Det er egentlig første gang, du vinder, hvad? Dårlig start på dag. Jeg er ovenpå i dag. Hvem starter med at skyde? Det gør jeg. Du starter med at skyde? Ja. Så kører vi. Se, hvem der skal miste håret. Er du klar? Ja. Ah! Vi starter godt ud, mand! Hvad laver jeg, mand? Du skal passe på i dag, Brian! Fordi det kan blive din værste dag! Tig stille og spil, Rasmus! Er du klar? Nej! Det sker ikke! Sådan, mand! Yes! Dagen starter godt. Jeg tror, det var en fordel bare at hugge til den, er det ikke? Jeg kan gøre det ene eller det andet, ikke? Ikke den bedste start for dig, Brian. Men du har fire spark nu, så du kan nå det nu. Ej, det er dårlig bold, mand. Ja! Syg, mand! 2-0! Det tegner godt. Kom nu. Brian skal miste håret. Jeg er på vej derover først, og så løber jeg bagud, og så hvis jeg både skal løbe bagud og løbe derover. Kommer til at ligne sådan en sten, der bare står derinde. Nej, mand. Hvor er det også dumt. Nå, vi skal have en scoring ud. Jeg må lige tage mig sammen ind i målet også. Det der, det var ringe vej. Alle dem, der synes, Brian skal tabe den her klap bare nu. Alle dem, der synes, Rasmus han skal tabe, I liker lige videoen lige nu. Like. Kommer der ikke mange likes? Jo, kom nu. Nej! Den lå lige til højre skøjten, og så overplacerede den. Rasmus, vi kan ikke klippe mit år. En aftale er en aftale. Du, hvis jeg scorer nu, så er du stadig nå det, men så ser det meget sort ud. Alle dem, der synes, Brian han skal tabe og miste håret, like videoen nu. Jeg skal have den her, okay? Nej! Ah, det er vigtigt, mand! Nej! Lige over overlæggeren! Nej! Ah, det er vigtigt! Men han har stadig ikke scoret endnu. Kom nu, vi skal sætte mig Brian til at tabe den her. Uha, jeg var Brian. Du har ikke råd til at brænde mange i hvert fald. Ja! Det er det ingen for i at være så lav, som du er. Nej. Jeg troede, han fik. No, man. Men det er rigtigt. Det er sindssygt svært, når man løber bagud. Jo.
Fordi man står sådan her, og man kan slet ikke. Nej. Han er tilbage. Prøv, hvis jeg bare havde været 10 cm højere, mand. Det er du ikke. Det er der ikke noget at gøre ved. Jeg skulle have taget stylter på i dag. Ej, mand! Hvor er jeg uheldig nu, mand! Først lige over, og så overlægger nu. Hold nu op, mand. Ja, nu er han rigtig glad, hva'? Hvis jeg skruer nu, så er jeg helt tilbage i gamet. Fuldstændig tilbage. Kom nu, mand! Nej, mand! Der var ikke nogen, der sagde, at man ikke må bruge hovedet. Nej, mand! Ja! Hvor er det sygt, du bruger hovedet første gang. Jeg troede faktisk, den gik forbi. Det er altså, hvad jeg tænkte faktisk på det. Jeg tænkte på det tidligere, men så tænkte jeg, ah, det er måske lidt risky, men ved I hvad det betyder? 2-2. Og nu har jeg faktisk chancen for at komme tilbage. Og hvis Rasmus han brænder nu, jamen så kan Brise afgøre den. Det starter så godt, mand. Ja, pisse ind i rullet med. Det er nok skruerne. Jeg tror på mig selv. Jeg kan klare det. 2-2. Kom nu, mand. Vi ses, Brian, mand! Kom nu, nu skal jeg bare redde den, mand! Så er det hård af! Applaus, Rasmus. Der er ikke så meget andet at gøre der. Det må jeg bare tage hatten af for. Jeg tager Rasmus egen hat af. Men det betyder så, at hvis jeg brænder nu, så... Jeg kan ikke klippe mit hår. Kom nu, mand! Er du klar? Ja. Jeg kommer. Nej! Nej, mand! Jeg hader, når du sparker første gang, mand! Nej, mand, jeg hader, når du sparker første gang, mand. Nu må du lade være med at ligge lige i skøjt. Jeg troede faktisk, du ville have den. Det ser ud som om, du hopper lige op til den. Det er så klart. Jamen, den er jo over mig jo. Men det er virkelig, når du løber bagud, det er virkelig svært, at man kan ikke... Ja, præcis. Du skal hoppe bagud også, ikke? Ja, det er svært, man tror. Så er det jo afgørende spark. Ja, brænd sko nu. Ja. Nå, god det her, kamp. Det, ja, lige måde. Det her, det bliver spændende. Det gør det. Kan du mærke, det ryster lidt? Man er lidt nervøs. Er du klar? Nej, mand! Jeg troede, den gik ind! Ja. Lige over, mand! Ja! Ja! Nej, mand! Det er vigtigt! Ja, det er noget rigtig møg, det her. En presse, mand. Jeg ville lyve, hvis jeg sagde, at jeg havde det godt i hvert fald. Er du klar? Ja. Jeg kommer. Jeg rammer den fuldstændig skævt! Jeg rammer den så dårligt. Du går til den rigtige side. Det var meningen, jeg ville have den derovre. Ej, mand! Rasmus. Jeg gik efter og baller den helt op i højre, så rammer jeg den lidt længere nede på fod. Hvor skal du hen? Jeg skal ikke hente din målbold, eller hvad? Hallo. Ah. Har du selv taget en saks med? Bare har lyst til... Ej, mand! Jeg har så walk of shame. En mand, der var helt over at flyve til at starte med. Det gik så godt, mand! Nå, Rasmus. Tak for spillet. Ja, selv tak. Skal vi ikke bare tage afsted? Et væddemål er jo et væddemål, så... Du bestemmer selv, hvordan du klipper det. Bare ikke helt af skaldet, vel? Nej, jeg skal nok lukke, at det bliver ikke helt skaldet. Nej, du må godt være lidt sød ved mig. Det ville jeg også have været ved dig. Ja, det skal du ikke. Jeg er ikke ude med dig. Vi smutter hjem. Så, Rasmus. Det er fandme åndssvagt, det her. Ja. Det bliver rent over her. Det bliver de to her. Og din saks. Og en saks her. Og jeg er faktisk lige til dig, at jeg har aldrig nogensinde klippet nogen før. Nej. Ja. Hvordan vil du gerne have det? Kort rundt om og i siderne sådan der, ikke? Okay. Og så bare må du godt tage lidt af tom. Velkommen til Brises frisør til mig. Jeg vil høre, der kommer noget af. Ja, nu sker der noget. Jeg glæder mig til at se slutresultatet. Det er rigtig godt, det er. Nu har du ikke skrevet Brise i nakken eller et eller andet. Nu har du det, man kalder en rigtig flot gryde. Ja. Det var det, så gik lige så godt. Nu har jeg ikke, du nu... Får man noget at drikke imens og sådan noget, eller? Tak. Sådan det. Altså, du skal ikke sige, at der mangler noget her. Åh. Nu? Er det noget? Jeg tog bare lige fat.
Hvad siger man? Ja, men det bliver godt, det her. Jeg fik lige fat i noget over. Brian, for helvede, mand. Det er ligesom, man gør, når man stusser. Det gør man lige. Og nu kan vi, hvis I ikke har stemt til Guldtuben, så skynd jer lige at gå ind og gøre det. Der er tre kategorier, hvor I kan stemme på mig i. Årets videoskaber. Årets Rising Star. Og sidst men ikke mindst, årets serie. Der ligger et link nede i beskrivelsen. Så kan I gå direkte ind og stemme på mig der, hvis I synes, jeg fortjener det. Og Rasmus har jo også stor andel i det. I kan bare se den video her, så ja. I må også gerne gå ind og stemme for Rasmus' skyld. Ja, det vil også betyde meget for mig. Han har også været til Guldtuben. Han kommer ind sammen med mig, så det kan I godt glæde til. Kan være, jeg skal ud og investere i et flot jakkesæt. Nu har jeg jo investeret i en flot frisyr, kan man sige. Jo, hvor vil jeg gerne klippe dit hår. Så har de slet ikke kunne kende dig til guld. For satan. Så må du også tømme altså meget voks i dit hår, altså. Jeg har ikke lige lavet så mange fængs før i mit liv, men... Så? Så? Skal du ikke sige det, hvis du lige kommer tættere på, hvad synes du selv? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er en god gryde, der er at køre her. Du bliver brugt lidt ved siden her. Altså, her får du altså lige lidt... Du skal altid huske at smøre det godt ud i fingrene. Det der med at bare lige gøre sådan her, det skal ind i hovedbunden. Ja. Ind og få fat. Hvad plejer du at gøre til højre eller venstre? Den vej, ja. Ja, så sådan lige lidt ud over her. Det var ikke, hvad jeg frygtede. Så det er okay positivt. Hvad siger I derude? Er det godt gået? Ja. Skriv lige ned i kommentarfeltet, hvad I synes om min herrekort til Rasmus her. Men så var det egentlig alt for den her video. Vi vil sige tusind tak, fordi I så med, og tusind tak til Rasmus, fordi han lige pludselig ændrede på alle mine planer i dag. Det var faktisk meningen, at vi skulle have lavet tre forskellige udfordringer. Men jeg er godt tilfreds med, hvordan videoen her den endte ud. Ja, det er jeg er også godt tilfreds med mit resultat, så alt i alt en meget god dag. Men tusind tak, fordi I så med. Husk selvfølgelig at like videoen. Kunne I tænke at se mere til Rasmus? Måske et par flotte billeder på hans Instagram med det nye år. Fremadrettet. Så er der Rasmus Johansson på Instagram, så kan I gå ind og følge ham der. Det står hernede og nede i beskrivelsen. Ellers husk selvfølgelig også tilføje mig på de sociale medier. Og abonner på kanalen, hvis du ikke har gjort det endnu. Og meget gerne stemme til Guldtuben. Så fodbolden kan tage en pris i år. Det kunne være fedt. Måske for første gang nogensinde. Vi ses bare næste gang.